Jeg hedder Lone Jepson, og jeg arbejder i den finansielle sektor, hvor jeg er leder. Jeg har oplevet som barn, at pengene var små. Jeg har oplevet ikke at få fødselsdagsgave, for det var der ikke penge til. Det, som har gjort, at jeg er så fokuseret på vigtigheden af at have uddannelse, det er, at min mor har ikke nogen uddannelse. Uddannelse for mig er vejen til frihed. Jeg har selv gennemført det, der hedder Bankskolen 1 og 2, og jeg har suppleret med en merkonomuddannelse, en Executive Business Master. Jeg synes jo, det er skræmmende, at man læser, at hver femte ikke får nogen ungdomsuddannelse. Det generer mig voldsomt, at vi betaler så mange penge til et uddannelsessystem, og så får vi ikke værdi ud af det. Men jo bedre grundlag vi har, jo større chance for, at vi selv kan vælge. Og det er frihed for mig.